Med en lille kiks. Jeg sidder lige her og æder en kiksing. Totalt plansen. Har du lige været i København? Ja, det har jeg, men ved du hvad, Vibeke? Det er alt for stort derovre i København, synes du ikke? Er det? Jeg synes, der er trafik over det hele. Mennesker, der snakker grimt, ikke også? Så skal de lige have en McFlurry på McD. Skal de ikke det, var? Ja. Jeg har ikke så meget at sige, så... Hvad er det for en kiks, du spiser i dag, far? Det er Prince. En Prince? Totalt Prince. Det er ikke Prince, det er Prince. Pringles. Totalt rock til Pringles, okay? Pringles derude, det er bare i orden. Hey. Ja. Men jeg slutter sgu nu, ikke? Nej, det må du ikke, fordi... Jeg ved ikke. Håbløshed. Ja. Jeg har ikke noget at sige. Jeg er tom for ord. Jeg er tom igen, okay?